der er ingen tvivl om, mit store mål i OL 2021, det er at vinde en medalje til Danmark. Hej, jeg hedder Alexander, jeg er 20 år gammel, og jeg svømmer. Jeg svømmer 10 pas om ugen, og så har jeg et styrkepas ved siden af. Og det svømning har givet mig, det er, at det har givet mig sindssygt meget disciplin. Det der med at få hverdagen til at hænge sammen, selvom man både træner og går i skole. Og så bare det der med, at jeg synes, det er vildt at tænke på, hvor langt man kan presse sig selv, når man først er motiveret, når man har et mål. Jeg har fandme mange gange siddet derhjemme og tænkt, hvordan fanden kan man det her? Jeg er jo vokset op med en pool i baghaven, så jeg har altid været mega tryg ved vand. Jeg har lært lynhurtigt at smide badevingerne. Så som 9-årig så blev jeg hævet op på konkurrenceafdelingen af min træner, fordi han så, at jeg har talent i mig. Så allerede som 9-10-årig så lå jeg og svømmede med nogle svømmere, som var meget bedre end mig og ældre end mig. Men de fik presset mig op, så jeg lynhurtigt som 12-årig nåede op på deres niveau. Og det vil også sige, at som 12-årig så lå jeg og vandt alt i min årgang. Altså så når vi var til Sjællandsmesterskaberne og danske årgangsmesterskaber, så var jeg suverænt den bedste i min alder. Men så var det som om, at i og med, at jeg kom op i de lidt ældre klasser i folkeskolen, 7. og 8. klasse, så kom jeg lidt ud på et tidsspor i forhold til det med at kunne føre en elitesport. Ikke? Jeg tog til lidt for mange fester og var lidt for meget op i alkohol og hvad der nu ellers er i weekenden. Og det var bare svært at få det til at fungere, hvis jeg også skulle køre en elitesport. Så fra da jeg var 13 til jeg var 17,5, der forbedrede mig stort set ikke i min svømning. Og det betød også bare, at jeg havde en kæmpe nedgang, og at alle mine konkurrenter, de fæs forbi mig. Og udover det, så da jeg var 17 år, der blev jeg smidt ud af min gamle klub, fordi at, der var nogle uenigheder der. Så det var ligesom det laveste punkt i min karriere der som 17-årig. Men så kom jeg så til Sigma Swim, hvor jeg fik nogle træner, der virkelig troede på mig. Jeg fik nogle holdkammerater, der bakkede mig op og havde samme ambitioner som mig. Og det gjorde bare, at jeg efter allerede et halvt år i Sigma, kvalificerede mig til EM på hjemmebane i Royal Arena. Vandt mit første danske mesterskab med 400-del, kan jeg huske. Og den oplevelse der, det var ligesom starten på det hele. Derefter så, et halvt år efter, vandt jeg sølv for europamesterskaber for 18 år yngre. Et halvt år efter det slog jeg dansk rekord, kvalificerede mig til VM. Og så et halvt år efter det kom jeg i en VM-finale. Han smadrer den danske rekord med 8 sekunder, en rekord han sat tidligere på året. Så det var ligesom om efter den oplevelse i 17, så kom det bare en efter en. Ikke? Så det var ligesom det, der startede min karriere. Svømning, det er jo ikke den sport, der er den største økonomi. Det er ikke lige den, man kan tjene de helt store penge af, ligesom man kan i for eksempel fodbold eller tennis. Så det måden, jeg altid har set svømning på, er lidt en investering. Fordi jeg ved, at jeg vil bruge svømning til at komme på college i USA. Og samtidig med det, så i og med at jeg får en gratis uddannelse i USA, et scholarship der, det er jo en stor værdi. Samtidig med det, så får jeg så også lidt økonomisk støtte af Team Danmark og college, og måske også nogle præmiepenge ind imellem til de store stævner. Ikke? Så jeg får både en uddannelse, og så har jeg en opsparing, jeg kan tage med mig bagefter. Så det er sådan, jeg ser mig selv som professionel svømmer. Ikke? Det er nok ikke den sport, jeg kan leve af uden at få en uddannelse. Min familie har altid været god til at støtte mig. De har aldrig lagt pres på mig, unødvendigt pres. Den eneste person, der rigtig har lagt pres på mig, det er mig selv. Jeg har altid elsket at lægge pres på mig selv, fordi selvfølgelig jeg præsterer bedre. Et godt eksempel, det var faktisk her, inden jeg kvalificerede mig til VM i 2019, så kom Allan Nielsen på Politikken ud og skulle interviewe mig. Han har det med interview til mig. Så spurgte han mig så, hvad mine forventninger var. Og så lagde jeg ikke skjul på noget, så sagde jeg, at jeg ville gå ud og prøve at slå en dansk rekord og kvalificere mig til VM. Og det næste, der så sker, det er 2 dage efter, så står den som overskrift i Politikken.
Men det tog jeg bare som en udfordring, og det brugte jeg ligesom som noget positivt at tænke, det er noget adrenalin, jeg får skabt her, og det skal nok hjælpe mig til at svømme endnu hurtigere. Og så klarede jeg som et mål, ikke? Så det med forventningspres og noget der er nok den eneste, der rigtig ligger det på mig selv. Da Pernille Blume så vandt OL-guld i 2016, så gav det også mig sådan en følelse, at jeg sad og så det hjemme klokken lort om natten, fordi det var jo tidsforskel i Rio der. Og jeg kan huske, at jeg sad og tænkte sådan, at det var sgu det vildt, at Danmark kunne vinde en guldmedalje der, ikke? Så det var også som om, at det Pernille viste, det gav ligesom også mig noget motivation til, at det kan fandme godt lade sig gøre, ikke? Så det var helt sikkert også sådan en motivationsfaktor, der kom der. Der er ingen tvivl om, mit store mål i OL 2021, det er at vinde en medalje til Danmark. Det er ligesom drømmen, ikke? I dag er sådan en meget standard træningsdag for mig. Jeg har to svømmepas, og så har jeg noget fysisk træning efter mit svømmepas senere. Og det, jeg skal i gang med her bagefter, det er mit svømmepas nummer to, hvor jeg skal svømme. Vi træner altid lidt hårdere om aftenen, end vi gør om morgenen. Får lidt flere meter på om aftenen. Også nu, når vi har langbane her bag mig, det har vi ikke om morgenen. Og i og med OL bliver svømmet på langbane, så sørger vi også for at lægge lidt mere fokus i vores træninger, vi har her på langbane. Og i aften her, der skal der svømmes noget tempotræning, ikke sådan, hvor man kommer helt op i ringen, men hvor man bare ligger og svømmer en masse meter i en relativt hård tempo. Bare for at få den her teknik kørt ind på langbane. Jeg ligger og træner dag ind, dag ud med min holdkammerat Anton, som jeg for første gang svømmer mod, da han kom hjem fra USA til Danish Open i 2019, hvor jeg kvalificerede mig til VM der. Så kom han hjem der, og siden da, der har vi så ligget og trænet dag ind, dag ud sammen og presset hinanden til at blive endnu bedre. Anton han træner primært til at svømme 800 meter, hvor jeg træner til at svømme 1500 meter. Så han skal nok træne nogle lidt højere pace, end jeg skal, men i og med, at de er så tæt på hinanden i to distancer, så kan vi godt leve med at ligge og svømme lige langt til træning. Ikke? Så kompenserer vi lidt. Nogle træninger har vi lidt længere distancer og lidt kortere distancer i andre træninger. Så jeg synes, vi supplerer hinanden rigtig godt, og i og med, at han også har erfaring fra Rio osv., så kan jeg trække lidt på hans erfaring. Så han er en god støtte for mig. Man kan ikke bare ligge og svømme med hovedet mellem benene, som min træner siger. Så det er selvfølgelig vigtigt, at man har teknikken med undervejs. Så hver indsvømning, så svømmer jeg med dem her, for ligesom at optimere mit catch i min svømning. Jeg sætter den egentlig bare ind imellem min arm her, og så sørger jeg for, at eller det gør den helt automatisk for mig. Den placerer mit catch rigtigt. Og så er jeg jo så på begge arme selvfølgelig. Og det hjælper mig virkelig meget, synes jeg, med hver træning. Og ligesom også mentalt vide, at nu ligger jeg og svømmer med en rigtig teknik. Så de har altid hjulpet mig rigtig meget. Jeg tror faktisk ikke, der er særlig mange svømmere, der bruger dem andre end mig. Så det er sådan lidt en unik ting for mig. Og jeg har haft dem her i 6 år, så de har altid været med mig. Jeg tror, min største styrke i svømning, det er det der med, at jeg er i stand til, når jeg først virkelig har motivationen, og der er virkelig noget, jeg gerne vil, så kan jeg virkelig presse den langt ud. Vi får taget nogle gange sådan nogle test ud i Team Danmark, hvor vi får målt vores syrekoncentration i blodet. Og der har min læge der, som tager testen, også sagt, at han aldrig har set noget lignende, at der er nogen, der kan ligge i så lang en distance med så høj syrekoncentration. Så jeg tror virkelig, når fanden tager ved mig, så tror jeg virkelig, at jeg kan presse den langt ud. Startskud på min udvikling i min karriere der, det var jo ligesom min første DM-titel. Og det kan jeg huske at slå ind der, ser lynhurtigt, jeg vinder med 400-dele, så kigger jeg bare over på min træner, som ligesom havde bragt den her motivation op i mig. Så jeg kigger bare over, så råber jeg bare til ham, fuck, hvor er det vigtigt, jeg kan huske. Ikke? Så det er sådan et moment, jeg kan huske virkelig tydeligt. Ikke? Så kan jeg huske Danish Open, da jeg slog ind der og kvalificerede mig til VM. Der var en masse pres på mig, fordi jeg ligesom havde udtalt i politikken, at jeg ville slå den danske rekord, og jeg ville med til VM. Så det var også bare sådan, det var en lettelse af, at yes, jeg gjorde det fandme. Ikke? Så der kan jeg huske, at jeg sætter mig op på torvet, og så har jeg min klub der, og de andre svømmer. Det var også et ikonisk øjeblik i min karriere, som jeg husker så tydeligt.
VM-debut der, det var jo nok min største præstation indtil nu. Og det var også en vild oplevelse. Jeg tror, Michael Stærke han fik forklaret rimelig vildt, hvordan den følelse den var. Kom så, Alexander Aslak. Svømmer sit livsløb her. Ej, det er vanvittig præstation. Han viser, han troede på sig selv hele vejen. Han sagde det. Han kunne gøre det. Han kunne komme i finalen. Og nu gør han det altså. Parkerer den norske vinder for VM. Alexander... Hold nu op. Skal han lige nå op? Og tage tyskeren også. Ej. Han gør det. Måske også en anden plads i heatet. Og prøv lige at se tiden. Ah, det bliver en tredje plads. Men det er fuldstændig lige meget. Der kommer en knyttenæve derovre fra 14.47.75. Han smadrer den danske rekord med 8 sekunder. En rekord, han satte tidligere på året. Og svømmer sig altså i en VM-final. Kan jeg lige se, hvordan det ser ud egentlig? Ja, selvfølgelig. Kan vi ikke sige, det var interviewet? Jo.